Han står bagved, dommer. Godt spillet. Ja, sådan der. Ja! Kom der! Ej, godt spillet, dreng! Skide, kom nu! Ja, sådan der. Ja! Noget helt rigtigt tidspunkt. Det er godt spillet! Kom. Godt spillet, dreng! Vi må da opstille i den! Nej, ikke helt væk. Nej, det skal der! Hvad sker der? Det kan den. Nu! Ja! Kunne du høre mig? Det håber jeg. Det er tegl. Hvor er det godt, mand! De kan ikke skyde! Godt spillet! Nu! Okay, væk på blynosen. Op og ud. Super. Der. Fint. Nu kan jeg absolut ikke suge. Nu må lige få lidt blod ned i armen. Sådan der, sådan her, nej. Ja, det her? Ja, for satan, det bliver godt, mand. Jeg har allerede hørt, at der er skide godt. Det kan ikke være rigtigt! Hvor er det tight? Nej! Offside! Ja, så er det tight! Det er fucking godt, det der. Har jeg ikke noget biologitræk til sådan en afhjælpe med det syre? Nej. Ja, det var den stod. Sådan, det var den anden stolpe. Nej, den igen. Pis. Jeg tror lige, den ramte stolpe. Ja, det var den stod. Sådan, det var den anden stolpe. Til bestyrelsen. Jeg synes, han kalder hver gang derovre. Jeg ved ikke, hvem af dem der er, men jeg overvejer lidt at filme på ham. Spiller på banen lige. Ej, hvad fuck snakker du? Nej! Trane på hovedet, mand. Tryk. Der sker ikke noget. Nej. Godt set. Nej, Han er så god! Jeg troede lige den tog. Ned på jorden. Videre! Nej! Se nu øst. Ja, det er godt, det der. Tryk! Nej! Kom så. Olsen. Du har så ret i kanon.
Jeg havde ret. Du havde ret i Krelo. Fuck, det er godt kaldt. Det er super soft. Tak, mand. Okay. Du kører lige... Du har så ret. Ej, hvor er der lidt tid tilbage på ugen. Prøv at Ole, det er ikke Ja, tak! sådan der. Vi skal lige have... Ja, det er sgu da også rigtigt. Det skal vi lige have med. Det er sgu Ja.